Det her, her var, hold da op, den var stor. Hold da. Du fedt, dygtig. Nej, her er den så, en ægte fynsk trøffel. Ej, hvor du dygtig, Tuffy. Den vejer noget. Det var en pæn størrelse, Sine. Den skal tilbage til ejermanden. Ja, ja, nu spiser den rejsen. Tuffy. Og lad os så komme afsted. Ja, dygtig. Det er en pæn størrelse. Kom. Nej. Tuffy. Ja, det er Tuffy. Ja, mit navn er Francesco Ulisse. Jeg er tidlig restauratør. Jeg har boet i Danmark i 63 år. Og nu skal jeg vise jer, hvordan er at være trøffeljæger. Åh, Tuffy. Og hvor dygtig Tuffy er. For min hund hedder Tuffy. Ja, han har lige spist. Ja, fin trøffel. Og... Ja, det er sådan... Jeg skal have den på linden, fordi den begrænser muligheden. Man skal have formen i orden, hvis man skal følge med Tuffy på 2 år og 4 måneder. Ja, Tuffy, her. Tuffy. Det mus, det der, Tuffy. Kom. Det er faktisk oprindeligt en jagtehund. Den blev brugt ude ved Podalen. Eller på floden, som apportering. Men der var ikke så meget vildt mere der. Der så blev den til en trøflehund. Tuffy og Francesco, der er fyldt 81, er et makkerpar, der ofte er afsted. Er det? Næsten hver dag. Cirka 3 timer om dagen. Det bliver der til mange meter. Det gør. Men jeg vil gerne have noget motion, så det passer meget fint. Og så er der trøflen, den grimme knold med den store smag, som især gourmetkokke elsker at bruge. Var der en til? Det var der. Trøfler har de to fundet mange af. Normalt plejer vi ikke at prale med 12 kilo fra 1. november, så nu har jeg fundet over 12 kilo. Jeg tør ikke sige til folk, for så kommer det alle sammen her, dem der finder trøfler. Er der mange, der gør det? Ah, vi er en 3-4 stykker. Men 12 kilo har jeg fundet. Trøfler findes blandt andet ved ege- og bøgetræers rødder, helt ned til 70 cm dybde. Hunden kan kun finde, når den er moden. Når den begynder at dufte, så kan den finde det, ellers kan den ikke finde det. Det er sådan, at den vi har fundet her nu, hvis jeg var der i går, og den ikke var moden, så ville den ikke finde det. Så det er derfor, man kan komme samme sted hver eneste dag. Og den du ikke finder i dag, den finder du i morgen. Så det er sådan en cyklus. En række fynske restauranter har afprøvet Francescos trøfler og roser dem lige så højt som de udenlandske. De kan ligge så skjult, så det er næsten umuligt. Jeg finder trøffel. Så lysten til at fortsætte dag efter dag i den ene mudrede skovbund efter den anden er stor. Hvem bliver først træt, hunden eller dig? Ej, hvor er du dygtig. Jeg tror, det er hunden, der blev træt først. Fordi hunden bruger utrolig mange kraft for at snuse. Så se, hvor forsigtig den er. Normalt siger vi, at når den har gået ud af 1,5 til 2 timer, så skal de holde en pæn pause. Men jeg kunne godt holde mere end 2 timer, så hunden blev mere træt, end jeg gør det. Fordi den skal bruge mange kraft for at snuse. Tuffy. Ja, der var en hund der. Ja, der var en hund. Ja, kom Tuffy.